Jeg kunne se, at de unge kvinder her, de prøvede at sige fra flere gange, og han var sådan meget uden for pædagogisk rækkevidde. Og ikke nok med, at han sejlede rundt, men han blev også ved med at lave nogle tilnærmelser, der var enormt upassende. Jeg hedder Maj Skaarup. Jeg er DJ, og så er jeg medstifter af natklubben Module, som ligger her i København. Den aften, jeg valgte at stoppe musikken på klubben, der havde jeg noget tid stået op ved min DJ-pult og spillet, og der var egentlig forholdsvis god stemning. Men der var den her, i det her tilfælde, meget, meget fulde mand nede på gulvet, som skabte ekstremt dårlig stemning, og som overskred nogle unge pigers grænser igen og igen. Jeg bliver enormt påvirket af situationen, og kan mærke, at mine grænser bliver så meget overskredet til sidst, at man vælger at skrue ned og slukke for musikken. Jeg husker det som, at han kommer sådan op til mig, og jeg nævner for ham, at jeg spiller ikke, før at du ændrer retning og opfører dig ordentligt her på stedet. Jeg kunne mærke, at min grænse var virkelig nået. I og med, at jeg faktisk er meget oplyst omkring alt det her, så er det for mig ikke noget, hvor jeg står og tvivler i situationen på, kan man det? Nej, det kan jeg. Eller hvor der måske var nogen, der var tænkt, nej, det kan man ikke. Ej, nu skal vi heller ikke overdrive. Og man kan sige, der er jo også et ansvar, når jeg er lidt ældre og ser nogen, der er yngre end mig selv, som måske ikke har lært endnu, at de faktisk gerne må have grænser. Så der har jeg jo også et kæmpe ansvar som voksen, kan man sige, at støtte op om hele det her, ikke? I min branche, der er folk jo ret påvirket, og det gør desværre også til tider, at grænserne bliver enormt flydende. Og jeg har da et par gange været hen og sige, jeg er ked af at sige det, men har du ikke hørt, hvad hun har sagt? For jeg kan høre det helt derovre. En start er at gå ind og stoppe en situation med noget dialog og sige, på hør, jeg mærker, der er noget galt, der er noget off. Jeg kan ikke stå og kigge på det. Jeg er nødt til at stoppe det her. Og jeg har det sådan, at hvis ikke du lytter til det, jeg siger, og vedkommende herover siger, så er jeg nødt til at finde ud af, hvad vi så gør. Altså fordi det er ude i det offentlige rum, vi skal alle sammen være her. Du har et medansvar, og ja, du kan godt, og du tør godt, og du må gerne gribe ind faktisk. Fordi det er jo som sagt det, der skal være med til at opretholde den gode stemning, og at vi mennesker kan være i samme rum, og have ligeværd og respekt og kærlighed.